Yeah. Come on. Jeg har en sæk med gran med. Det er godt. Skal jeg tage den ned, så kan du... Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg godt. No.
Ja. Hvad siger du? Ja,
da. Hello. So, hello, du. So. Ja, du. Går ikke. Så. Hallo. Hallo, du. Så, du. Yeah. Yeah, you're okay. Yeah, okay. You can still move fast. Oopsie. Yeah, yeah. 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 Yeah, du kan. Yeah, du hurtig.
Hello.
It's a horrible. Hang yourself. Poor Luna.
synes jeg. Ja. You're not supposed to stand on that.